Ja. Man starter med at veje 3 gram calciumkarbonat af, og det skal vi bruge 4 gange, så man kan veje 4 gange 3 gram af. Så tager man et bægerglas og hælder 100 ml HCl i. Man starter med 0,5 molær og stiller man det om på en vægt. Ja. Så filmer man, så man hele tiden kan se, hvad vægten står på. Og det er vigtigt at bruge en analysevægt, at det skal være ret præcist. Så hælder man calciumkarbonaten i og venter på at det helt er opløst. Så kan man se et udslag på vægten, fordi at noget af calciumkarbonaten bliver til CO2, som så forsvinder. Forsøget laves både med 0,5 molær, 1 molær, 1,5 molær og 2 molær.